For 6 år siden rendte der en lille dreng rundt i Ekstrabladet skolefodbold og drømte store drømme. Lasse Petri var anfører for det suveræne Egeskolehold, der i 2008 spillede sig i finalen for 3. år i træk. Det år endte det med en sejr på 3-0 over skolen ved Kløften, og Egeskolen kunne kalde sig danske mestre i Ekstrabladet skolefodbold. I dag er drømmen blevet til virkelighed, og Lasse Petri er nu fast mand på FC Nordsjællands Superliga-hold i farven. Han er blevet en del af det hold, der blev rigtige danske mestre i 2012. Men skolefodboldtiden er ikke helt glemt. Jamen, jeg husker det som en rigtig god tid. Det var noget af det fedeste, det var at skulle spille skolefodbold. God kamp, dreng. Vi mødte Lasse Petri til kamp i farven, da Stavnsundskolen spillede kvartfinale mod Sjøllundskolen fra Næstved. Jamen, det betød rigtig meget. Det var Jeg kunne få lov at spille fodbold i skoletiden, det var jo sindssygt fedt. Og selvom Lasse Petri i dag er blevet professionel, så er han alligevel imponeret over dagens kamp. Jeg synes, der blev lagt et rigtig højt niveau. Der var godt knald på lige fra start. Ja, Stavnsholm havde flere chancer i den her kamp, og det var fuldt fortjent, at I vandt 3-0. Og skulle drengene fra Stavnsholmskolen nå hele vejen til finalen på Farum Park, så har Lasse Petri nogle tip i ærmet til dem. Ja, man skal så vidt muligt prøve at se, om man kan tage det stille og roligt, og tage det som om, at det var en hvilken som en anden kamp. Og så skal man selvfølgelig huske at nyde det. Det er sindssygt fedt at spille en finale. Som spiller på skolefodboldholdet fik Lasse hele 5 fidusbamser. I kvartfinalen gik Stavnsholdsskolens fidus fortjent til anfører Thomas Jørgsholm. Men Lasse vil dog ikke indrømme, at niveauet i dag var højere, end da han selv spillede. Jamen, det er klart, det var meget højere dengang. Til sidst er der bare at sige fra Superliga-stjernen til alle de andre, der drømmer om at gå ham i beden. Ja, så skal man gøre alt, hvad man overhovedet kan. Selvfølgelig også vise sig frem, for jeg ved, at der til de der finaler sidder også nogle klubber rundt omkring og kigger på de spillere, som løber rundt. Så det var også en stor mulighed for de enkelte spillere at kunne vise sig lidt frem.